Det er Sofia Manning her. Jeg er rigtig ofte stødt på både mit arbejde med mig selv og også med mine klienter og mine kursister, at vi kommer til at havne i den samme klage igen og igen. Det kan være på arbejde, i parforholdet, i relationer generelt, i livet. For eksempel var min egen klage i mange år, at jeg ikke følte, at jeg blev anerkendt nok. Det kunne både være på arbejde, men det kunne også være i forhold til min nærmeste relation og min kæreste. Jeg synes ikke, han fik ligesom ikke sagt til mig, at han... hvordan han kunne lide mig, og hvorfor han kunne lide mig, på den der måde, så jeg kunne mærke det. Og jeg har endda, og det bliver bare sådan mellem os to, kommet til at du måske slå op med nogle kærester, fordi jeg ikke helt følte, at de anerkendte mig på den måde, jeg havde brug for, eller jeg følte mig elsket lige præcis på den måde, de sagde det. Og så har jeg så måske indgået et nyt forhold, og så har jeg siddet en eller anden dag og tænkt, gud, har jeg egentlig den samme klage igen? Og på et tidspunkt så opdagede jeg også, at det også var i mit arbejdsliv og i relationer generelt. Og så var det, jeg tænkte, okay, det her lugter af et eller andet. Og det samme har jeg set i overvis med de mennesker, jeg har arbejdet med, med selvudvikling og deres drømme og det, de gerne vil folde ud i livet. At vi har generelt en tendens til at komme med den samme klage over, fylde selv ind, hvad din kunne være over, at vi ikke kan få det, vi gerne vil ønske i livet, eller at vores livssituation ikke er, som vi godt kunne tænke os, eller arbejdet ikke er, som det skal være. For nogen kan det være, jeg bliver ikke anerkendt, som min var, men det kan også være, jeg føler ikke, at jeg får udfordringer nok, eller ej, du ved, jeg synes, andre ser ned på mig, eller det kan være, jeg føler ikke, at mit potentiale, mine muligheder bliver brugt i livet, eller det kan være, at nogen siger, jeg bliver altid afvist, eller den samme klage. Og det, som jeg har arbejdet med i mange år nu efterhånden, det er, at en tese er, at det, du aldrig modtog i din barndom, det, du aldrig oplevede, at du fik på den måde, du godt kunne have tænkt dig i din barndom, det kunne være nok kærlighed på den måde, du gerne vil have det, anerkendelse, omsorg, rent praktiske ting, altså at du blev passet på, det kunne være, at der ikke var nogen, du kunne regne med i hjemmet, altså det, som du ikke fik som i dit barndomshjem, som barn, som ung, det er det, du altid vil hige efter at få ude i livet. Og hvis du ikke kaster lys på det, så hele dit liv. Men så som sådan en brik, hvor du har, okay, men jeg føler mig ikke anerkendt som barn, så hele mit liv, hvis du ikke kaster lys på det, kunne du så bruge på at blive anerkendt på en ganske særlig måde. Eller okay, jeg føler mig ikke tryg som barn, hele dit liv. Leder du efter en måde, hvor du kunne være tryg på, men føler dig aldrig helt. Og det, som er det interessante ved den måde, som jeg har set det folde sig ud på i menneskeliv, det er både klienter, det kan være, når de arbejder med parforhold, karriere, men hvad de skulle med livet, det er, at, og det er måske lidt nedslående, men alligevel også, der er også noget håb i det, det er, at du kommer aldrig nogensinde til at få det på den måde, som du havde forestillet dig. Den anerkendelse, eller den tryghed, eller den inspiration, eller den forståelse, eller hvad det nu måtte være, du ikke fik som barn. Den skulle du have fået som barn. Det hul, det er ligesom at skabe den i dig, det kan du ikke få fyldt nogensinde på den måde, du godt kunne tænke dig. Og så sidder du måske og tænker, nå, okay. Men der er også nogle rigtig gode nyheder i det. Fordi det, jeg har erfaret, både fra min egen udvikling og fra dem, jeg har arbejdet med, det er, at en af løsningerne på det er, at i stedet for at vente hele dit liv og gå rundt og lede efter at blive anerkendt på den særlige måde, eller føle sig tryg, eller blive forstået, eller at knokle, lad os sige, at du ikke bliver forstået for at se som den, du er i dit barndomshjem, så kunne du bruge hele dit liv på at finde det rigtige menneske, der skal se dig, det rigtige job, de rigtige muligheder. Altså for nogen bliver det jo et kæmpe... altså du ved, en kæmpe ting, og de bruger altså enormt mange ressourcer på at så blive set, forstået, føle sig tryg, anerkendt. Det er ganske normalt. Du har også et valg, og det er at vende det om og sige, når nu jeg nu aldrig kommer til at helt hele det hul, jeg har fra min barndom, kunne jeg så i stedet vende mig om og give det, jeg ikke fik til verden? Det kan måske lyde som en stor kop te her, alt efter, når du er på dagen, men det, der er en kæmpe gave gemt i det. For mit eget vedkommende, så tog jeg en helt bevidst beslutning på et tidspunkt og sagde, okay, jeg kommer aldrig nogensinde til at føle mig anerkendt på den måde, som jeg ikke følte, jeg blev som barn. Så nu vil jeg begynde at anerkende dem omkring mig.
Det kunne være dem, jeg arbejder med, det er faktisk det, jeg lever af. Det er at anerkende andres muligheder, anerkende andre. Det kunne være i forhold til min kæreste. Jeg havde altid haft en klage om, at jeg ikke ville være anerkendt nok. Og her for nylig, der opdagede jeg faktisk i en samtale med en veninde, at det har jeg ikke mere. Fordi jeg har vendt det og arbejdet meget bevidst på at anerkende, det er ikke sikkert min kæreste, der har brug for anerkendelse, men jeg anerkender ham virkelig meget. Og så på en eller anden måde i den anerkendelse, så føler jeg mig anerkendt. Uden at han rækker ud og gør det på den særlige måde, som jeg havde forventet. Men fordi at jeg fodrer og nærer følelsen af anerkendelse i mig, så bliver det der gamle behov, som du har haft med dig helt fra du var lille, og som du kunne have brugt resten af dit liv på at søge efter, opfyldt indenfra. Så hvis du ikke har været tryg som barn, så bliver du måske den, der står for tryghed, at tilføre tryghed. Hvis du ikke er blevet set, så kan det være, at du ser andre. Hvis du ikke er blevet forstået, så kan det være, at din passion, essensen af noget af det, du skal give verden, det du er allermest ekspert i, er faktisk at forstå andre, for det ved du virkelig, hvad det handler om. Så vender den om og virkelig forstår. Og så ser, hvad der sker. Det kan lyde som en stor udfordring, men det handler om måske at slippe. Du har, mange af jer, der, eller mange der, der ser med, har garanteret at bruge lang tid på at kigge på det hul. På et tidspunkt, så er bare så træt af det. Så slip det og sige, okay, det jeg tror, jeg aldrig får. Lad mig vente om at give det til verden og se, hvad der sker. En stor udfordring. Men prøv det af, måske bare en uge, og se, hvad der sker.